Jeg kan godt lide ideen om, at værk har en forankring i forhold til det indhold, det så videre bearbejder. Og det er selvfølgelig også i forhold til en forståelse af, hvordan vi som menneske indtager sted og rum. Så hvis jeg har noget, jeg godt vil pege på, så kan jeg godt lide, at vi også har en eller anden enighed om det sted, vi ser fra. Det, jeg blev mærke i, da jeg så tog det op, det var, at det lå på L.A. Ringsvej. Og tandklinikken har også fået det her navn. Den hedder Tandklinikken L.A. Ringsvej, og deres e-mailadresse og alt sådan noget. Det vil sige, de knytter en stor del af deres identitet til det her stednavn. Så min umiddelbare indskydelse, det var at se på L.A. Ring som en inspirationskilde. Og finde et maleri, jeg kunne tage udgangspunkt i. At lige præcis det her billede, som jeg har valgt, elletrunderne, er jo, at det er en række træer, nogle elletræer, som står i en sump, altså det vil sige en sump, der dog har et spejlbillede. Og det der spejlbillede er blevet fortolket til at være en direkte reference til, at han var meget optaget af døden. Og i døden, som at være optaget af den, der ligger jo også en hine efter en opløst tilstand eller noget åndeligt modsat det kødelige liv, som træerne ligesom står for. Selve skulpturen, som består af, det er en træstamme, som er flækket, og så de to ender, altså bunden af træstammen, er simpelthen skudt mod hinanden jo, og ligesom spejler hinanden, sådan som hvis man tager maleriet og vender det en kvart omgang, så har du nøjagtigt det motiv, som min skulptur er. Jeg laver ikke en en-til-en oversættelse af ringsbilledet, men jeg går alligevel ind og leger lidt med spejlingen på den måde, at spejlingen ligger i selve skulpturen, men spejlingen, den er ikke en spejling i betonflisernes flade, men der er noget, der ligesom snakker sammen med fladen, og så det, der ligger her og har nogle helt andre former, nogle vilde, organiske, ro, grove flader, og på alle mulige måder har et helt andet udtryk end det der glade, stringe, eller hvad hedder det, glatte. Måske er det meget glat. Men glatte, rationelle, firskårne flise, som hedder et eller andet. Jeg ved ikke præcis, hvad de hedder. Nu hedder den Elletrunder genspejlet. Det hedder værket. Og i det genspejlet ligger hele ideen om modsætningerne, som er dobbelt. Som netop kan være det materielle og det immaterielle, det levende mod det døde. Og de tematikker, som var væsentlige for L.A. Ring, men som jeg synes, vi har i mange tematikker i alt, hvad vi foretager os, men også som kommer til udtryk i forhold til, at der her er den organiske størrelse, der blinder ind, eller ligesom går i modstand med det her rationelle rum. Man kan sige, at jeg laver et statement eller en markering i, når jeg ligesom lægger et så udtryksfuldt en træstamme, som er så overorganisk, som den her er, i kraft af, at barken er så kraftig furet. Når jeg lægger det op mod et meget rationelt bebygget rum, at sige, jamen, hvad er egentlig det naturlige i det her byrum? Og hvor er det egentlig, vi finder naturen? Er det de der fuldstændig stærkt fremdrevne bregner, der er købt på planteskolen, der står der på rad og række i en flisblæk? Er det skoven? Er det naturen? Eller ligger naturen? Hvor ligger naturen henne? Fordi på den her måde, den her lægger sig på, bliver den pludselig en meget mere vild og voldsom naturelement, selvom den er støbt i beton, ikke? Altså i det hele taget tage et forgængeligt materiale og gøre det fuldstændig hårdt og forever. Jeg beskæftiger mig med natur, fordi naturen er ikke bare en
en grøn størrelse. Jeg elsker ukrudt. Ukrudtet kommer altid. Jeg er enormt fascineret over den der kraft, der ligger i naturen. Men der, hvor min egentlige interesse ligger i forhold til naturen, det er jo faktisk, som ligger i ordet natursyn, det handler om, hvordan vi ser på naturen. Der er en natur, som vi kan kigge på og forvalte og betragte og bruge og gøre ved, men det er for mig lige så interessant med, hvordan er det, vi gør det? Fordi det skaber en langt større forståelse af os som mennesker, vores identitet og hvordan vi kommer videre her i verden. Jeg tror, der er sådan en gensidig læreproces, både af at forstå, hvordan ser vi egentlig på naturen, hvordan bruger vi den, hvordan passer vi på den eller mangler på samme, hvad ser vi overhovedet af natur, hvad tillægger vi værdi i naturen, hvad er den gode natur, og hvad er den dårlige natur, den onde natur, den som vi ikke vil have, hvorfor vil vi ikke, hvorfor er der en natur, vi synes, der er ond, og hvorfor er der en natur, vi synes, der er god, og egentlig er det fordi, jeg synes, det i sidste ende giver os en større handle- og råderum, hvis vi forstår den der natur lidt bedre. Altså, hvad kan man sige? Det er jo ikke sådan, så det er en fuldstændig... Alt det, jeg lige har sagt, kan overføres til det værk, der ligger i Aarhus, men det hænger selvfølgelig sammen.